Ildtunger slikker vandet. Siden skumring over byen, hvor det røde lys klatrer lodret ned over den nordøstlige del af øen. Danmark er uden bjerge, men Gudhjem, det nærmeste landet, kommer en bjergby, man kan bestige for at se vidt ud eller langt ind i sig selv. Længsler kan ligge i læ eller være på vej i frit fald mod klippesten.